Nytårsaften 2020 lukkede Cheers Old English Pub efter 14 år i blokhus. Bygningens ejer, ejendomsinvestor John Andersen, ønsker at anvende lokalerne som forretningslokaler. 8. februar 2021 begyndte HC og Engholdt entreprenøren at flytte de sidste ting ud fra bygningen. Og firmaet Kjeld & Jones er i gang med at fjerne indmaden. John Andersen regner med, at en ny forretning kan åbne her allerede omkring 1. marts 2021. Elvis has left the building, står der nu i døren. Men Peter Allen, som ejede Cheers, har nye planer.